video. I dag skal jeg spille SK8 med min ven. Jeg sætter en 180 whip. Tag S, og jeg sætter triple. Han failede, så jeg sætter en whip drop. Jeg tager bogstaver i videoen. Jeg sætter en heel whip. Det failede, så jeg sætter triple. Det var mit første bogstav. S. Jeg redoer mit sidste sæt. Jeg laver heel whip. Og jeg vågner på hele, fordi jeg har lyst til at løbe. Nu sætter jeg bare spil. Jeg må sige det, han skiftede det til late bar, så ja. Jeg sætter en 360. Han failede, så jeg sætter dobbelt. Hvis I ikke vidste det, han skiftede det til late double whip, så ja. Failede, så jeg sætter en whip can-can. Den tager jeg ikke, så jeg tager bogstav.